Hvad så guys, og velkommen til den her video. Jeg sidder lige nu i min bil, fordi at jeg skal hente en nænde, som skal være min assistent i dag, fordi jeg skal lige bruge næste kameramand. Og det er fordi, at jeg skal holde mit allerførste fartår. Og det bliver spændende. Det har jeg ikke prøvet før. Jeg skulle på Ranum Efterskole og gøre det, fordi at der er en af lærerne, der jeg kender, jeg har mødt igennem... der mødte ham faktisk til DreamHack sidste år. Så han spurgte, om jeg har lyst til at lave et foredrag for hans elever. Det tænker jeg egentlig, det kunne da være meget sjovt. For så kunne man lige lave sådan en slags meetup og samtidig fortælle lidt om det, man laver, fordi det er der nogen, der synes er spændende. Så det, det er det, vi skal i dag, og det bliver mega nice. Det er på Ranum Efterskole, så der er lige en times tid derhen, men det skal nok blive fedt. Og så skal jeg også lige se skolen og sådan noget der. Jeg har ikke besøgt så mange efterskoler. Jeg har besøgt en efterskole en gang i 7. tror jeg. 6. 7. Horne Efterskole, sådan hed. Så det er det eneste, jeg ligesom har erfaring derfra. Så jeg glæder mig til at se det. Der er også e-sportslinje sådan noget derude, så det bliver nice lige at tjekke det ud. Men i hvert fald, lad os se, kom derhen af. Shit, en rodet bil. Hvad mener du? Jeg sidder lige ved gamerbordet her. What's up gang, og det er e-sportsholdet. Det er de helt store drenge, og så sidder jeg og får efterskolemad. Det ligner tynd mave, men det smager lidt bedre end tynd mave. Eller, det er meget det samme. Hvad er det, der er sjovt? Når man har spildt. Jeg er ikke spildt. Jeg er blevet sprøjtet på af en efterskoleelev. Det er det meget ubekvemt ved. De lever fandme som konger her. Jo, jeg er fandme at lave en... burde man ikke sådan lave en video, hvor man boede en uge på en efterskole? Man må også lave sådan en daily vlog derfra. Det kunne det også. Det kunne være 100, mand. Så vi er lige blevet vist rundt, og nu skal vi så ind og lige og sætte op en gang. Sorry. Kæft, der er smæk på, mand. Jeg forstod faktisk lidt, at jeg ikke tog på efterskole. Gør det? Ja. Det kunne faktisk være volddreng, men det dedikerede hele mit liv til YouTube. Det var en dum idé, var. Kæft, mand. Det er jo ekstremt fedt, det her. Jeg har lige en rigtig. Jeg synes, jeg blev spurgt om det her i går, og jeg har aldrig prøvet at holde foredrag før. Så uanset hvad jeg ikke havde det bliver, så det var lige så jeg ikke havde det mig, som det bliver for jer, okay? Jeg er fandme i alt. Vi er ret på alle sammen, så hvordan det går? I flyvende, det er klart. Og godmorgen gamers til jer alle sammen. Hvad hedder det, jeg lige vil komme igennem, det er, at nu har jeg lavet titlen Rejse til Danmarks Vildeste Gamer. Og jeg ved, at der er noget, der er ret sejt. Men det er lidt sådan en... jeg kommer lidt igennem, hvordan jeg ligesom er kommet frem på YouTube. Og, det er sådan hver hobby starter. Og så købte vi så et capture card for nogle fødselspenge. Og det er faktisk, der er lidt en sjov historie til med det. Fordi at min storebror her var blevet student, og så havde de holdt studenterkørsel, og de sluttede så af hjemme med os. Og der var selvfølgelig en drukkerstad der, så det skulle jeg også lige være en del af. Så jeg var op og tømmer mig en dag efter. Og så får jeg et opkald fra min manager af, som spørger, om jeg kan tage til USA om 3 dage. Fordi der var lige en anden YouTuber, der havde aflyst. Det var jeg sådan lidt... Det tøver man også lidt. Det kan jeg vel godt. Den danske subrekord, den lå på omkring 2.000 subs, og vi endte på næsten 4.000, så Stomps! Der var jeg hårdt! Stomps! Og så selvfølgelig så min 19-års fødselsstream, som jeg bemærker, at nogle af jer også har set. Det var skægt. Så skud til Ranum! Jeg er aldrig klar med køkken, så skal jeg nok Vi går på opdagelse nu, fordi Jackson er i gang med at få taget Musimolly. Må du godt få sådan en? Jeg er med. Jeg filmer. Det må du gerne, hvis han tager det med. Jeg ved ikke, om han tager det med. Hej, Jacob. Please tage det her med. Jeg laver content til dig. Hvorfor kan jeg ringe til det her? Hvordan gør man? Jeg forstår ikke, hvorfor der er så mange, der vil med ham. Kan du ikke få Jack til at give os en musimolly? Nej. Det kan jeg faktisk ikke. Hey!
Det skal være stilet, det her. Det skal kommer vi med? Det er op til ham. Jeg håber det ikke. Jax, du skal. Vi skal med. Vi skal fucking med. Det her, det skal fucking med. Og det er fordi han tager noget med mig med. Nej, jeg skal ikke på YouTube. Jamen så bare lige væk med dit ansigt. Væk med mit ansigt. Ja. Snapper eller? Hvad? Snapper eller? Jeg er for gammel til dig. Jeg laver content til dig. Åh, er det Christine Slot? Ja. Men du tager det ikke med, fordi jeg ligner pis. Det gør du. Jeg ved ikke, hvor han kan kende. Man scorer åbenbart her, når man går sammen med Jax. Nej, det må de ikke. Den mindste i flokken, hva'? Ja, dig. Det er også træls. Prøv at se, hvem der er højst også, Tor. Nej, det er du ikke optaget. Jeg laver content til dig. Det der har du optaget nede fra, så kan man ikke se, hvor høj man er. Nej. Jeg skrev til min lillebror, du var her. Og så tror jeg bare, at Skytje og skrev bare GG. Fuck, man. Han er bare done, man. Det er han sgu ligeglad med. Du tager ikke noget af det her med. Jeg ligner pis. Ja, det er derfor, jeg tager det med. Studerer. Hvad så? Er du min søster? Jeg kom for snacken. Ja. Er du klar på? Så står vi her i kantinen. Er det ikke kantinen, der? Jo, kantinen. Jakob, han sælger musmutter. Hvor er det? Er det musmutter? Det er musmutter. Det er en fed trøje, du har på. Jo, tak. Ja. Vend lige om. Nå. Han har berøringsangst for piger. Ej, det er jeg ked af. Vi skal ikke ud i en MeToo her. Kom, altså det er forskellige. Snacks eller Jakob? Hvis Jakob han så er snacken, så er det big brain, så er det. Okay, så snakker vi. Han er jo lidt snack selv.